Jeg skal bare løbe ind inden. Har den! Gå på taget, gå på taget, gå på taget, gå på taget, ikke chase, ikke chase. Jump. Lykke med plan. Oh, man! Var det vigtigt? Tillykke. Tak, Asken. Fucking platinum. Fucking platinum. Fucking platinum. Skulle have lavet en gift der. Det kan du fandme have ret i, Niels. Så må du lave bare noget hurtigere. Ja, ikke? Fucking platinum. Fucking platinum. That just face, that event, man. Ja. Fandme ikke for sjovt, da.